ses overalt og bliver flere og flere. Aalborg har taget et historisk spring fra rå industriby til i dag at være en livlig studieby med over 37.000 studerende. Vi vil gerne skabe Danmarks bedste uddannelsesby, og vi har rigtig meget fokus på oplevelse, vi har rigtig meget fokus på uddannelse og kvalitet af dem. Men en væsentlig del af det at tage en uddannelse, det er også at have et godt sted at bo. Vi har stillet rigtig høje krav til den arkitektoniske værdi og også til energikrav. Så på den måde så har vi altså fået nogle ungdomsboliger, som der har en høj kvalitet og som også er meget forskellige, så de ligner ikke hinanden. Aalborg er den by i Danmark, der bygger flest nye ungdomsboliger. Knap 3.000 hjem er på vej til nye studerende. 19-årig Janni fra Frederikshavn og 21-årig Thomas fra Nørresundby skal efter sommerferien bo og studere i Aalborg. Jamen, vi søger bolig her for at komme tættere på vores studie, som også er i Aalborg. Parret er taget ud for at se på 3 forskellige ungdomsboliger. Jamen, vi vil gerne have en bolig, der er stor nok til, at vi begge to kan have plads. I Aalborg Øst er 144 energivenlige og eksklusive ungdomsboliger ved at blive opført. De står klar til indflytning 1. september 2012. Ramplanen den er opkaldt efter hovedgaden i Barcelona, og den ligger her i det østlige Aalborg, lige et stenkast fra universitetet. Her skal være masser af aktivitetsmuligheder inden for fitness, der skal være multibaner og boldspil og alle mulige former for aktivitet, der kan trække folk her til området. Ja, kom ind for. Ja, det er sådan en 2-rums bolig på 40 kvadratmeter. Sådan ser alle boligerne ud her på Ramplanen. Og der er så, vi kommer lige forbi badeværelset, som ligger der, ikke? Og så er der så en stue, hvor der bliver sat et køkken op her. Og så er der et soverum inde ved siden af. Jeg tror da, det bliver fascinerende, som nu når der kommer de der 140 lejligheder, så kommer der jo ekstremt mange mennesker. Der kommer meget mere aktivitet end det havde været, hvis det havde været et andet kollegie. I Ryesgade i Aalborg Vestby er altaner, tagterrasser og vinduer fra gulv til loft nogle af de elementer, der skal gøre 45 nye ungdomsboliger attraktive for de unge. Her kommer vi så ind i en type 2-rumsbolig. Den her type er lidt speciel i forhold til nogle af de andre, fordi den er delt op sådan med en lille mur her imellem stue og soveværelse. Ja, her har vi så en type nummer 2. Lidt anderledes indrettet. Men det er i princippet det samme. Der er nogle klædeskab, og der er plads til køleskab og komfur. Og vi har et badeværelse, der ser en lille smule anderledes ud. Der er lige sådan et hjørne ind til bruseren der. Ja. Og så har vi, ja, jeg ved ikke, om man kalder det sove, eller hvad man gør, men i hvert fald et værelse mere. Ja. Ja. Og her har vi så altanen. Det kan godt ske, at den nok vender den forkerte retning. Nå, i forhold til solen? Ja, Ja. Men den har så morgensolen noget af tiden. Ja, det er rigtigt. Altså, jeg er overrasket. Der blev sagt, at de var 50 kvadratmeter. Selvom jeg synes personligt, at de føles utrolig meget større. Jeg er overrasket, det vil jeg sige. Er det et utroligt lækker lejligheder. Boldbaner og Jomfru Ane-parken ligger i både gå- og se-afstand fra Bikuben-kollegiet på Havnefronten i Aalborg. På 5. sal bor historiestuderende Peter og jurastuderende Malene. Før der boede vi ude i Aalborg Øst, og nu er vi virkelig kommet ind i byen, hvor der virkelig er liv. Og det er dejligt at være tæt på alting, og man kan mærke, at der virkelig foregår en masse hernede ved havnen, og folk de vrimler ud så snart, at der bliver godt vejr. Så det er skønt at ske, og skønt at være en del af. Kollegiet rummer 64 boliger, der alle har eget bad, toilet, køkken og udkig til Limfjorden. Her der har vi køkkenet, så det er meget dejligt. Og så har vi selv købt det her medfølgende. Det følger ikke sådan med til selve boligen. Heller ikke det skab derovre? Jo, det følger med. Okay. Det er det eneste skab, der sådan er indbygget her. Ja. Ja. Så har vi stuen herovre, hvor vi så har lavet sofa herinde og spisebord her. Ja. Og skøn udsigt. Ja, det må man sige. Ja. Så ovenpå så har vi så kontor i den ene ende herhen ud mod vandet, og så... Der er også vinduer deroppe, eller hvad? Ja, der er også fuldt vinduer, også helt ned til gulvet deroppe. Ja. Og så har vi så soveværelsen i den anden ende. Ja. Så har vi selv lavet noget skab deroppe, som vi har sat op og sådan. Nå. Så har vi terrassen. Ja. Ja, det er med dejlig hav. Det er rigtig godt. Ja. Og især fordi det er jo både sydvendt, så der er sol hele dagen. Nå ja, selvfølgelig. Så det er rigtig dejligt varmt, sådan, når solen står lige på.
Og så er der også meget læ, fordi det netop ligger, som det gør. Ja, selvfølgelig. Det er godt nok noget andet, end vi har set på før. Det er noget lidt mere overklasse, end de forskellige lejligheder, vi har set nu. Der er lidt mere klasse over det. Så man kan godt mærke, at det ikke er sådan en gemen ungdomsbolig, lige hvor der bor et par studerende. Altså der vil sige, der skal man nok lige have økonomien i orden, og så have nok fast arbejde også. Dagens boligrundtur er slut, og Janni og Thomas er nået frem til en par-evaluering. Jeg bliver meget tiltrykket af havnen hernede. Udsigten er jo exceptionelt, det må man jo erkende. Men igen, Vestbyen, på de lejligheder, vi så i Vestbyen, der jeg er jo næsten sikker på, at det skal være dem. Altså jeg vil også sige, at havnen, altså det er jo utrolig flot udsigt der, og altanen, hvis man er så heldig at få den er også utrolig lækker. Og også generelt bare området, altså det virker meget stille. Men altså nede ved Vestbyen, der er sådan nærmest, på en eller anden måde kunne man allerede føle sig indflytningsklar lige for det hele rykket ind. Ja. Jeg fik en hurtig idé om, hvordan det bare skulle være.